Ja, og jamen altså, jeg ved ikke, det var bare Jan, der ikke var her sidst, men ellers. Nej, Anja var heller ikke. Nå nej, Anja, hvorfor så du ikke det, og så tror jeg jo slet ikke, du var her. Fordi vi møder sådan. Gå bare derovre. Jeg gik i toilettet. Ja. Nå, men altså, jeg er jo blevet 66. Jeg tror faktisk, jeg er den ældste af os. Jeg er altså også 66. Det er jo også. Jamen, så blev det efter mange, der Vi er helt holdt efter mig. Og jeg ved ikke, om I husker det, men det gør jeg, som var det i går. At da jeg blev 18, der kunne jeg ikke finde ud af, Skal vi starte, når du blev 18? Ja, det synes jeg. Og vi skal altid intet må udelukke. Glem det der med runden. Vi har en stjerne. Skal vi ikke tage lidt mad hele tiden? Jeg skal op klokken 6, så lad det gå lidt hurtigt. Okay, jeg siger, så tager jeg den korte version. Nå, men det var det med det 18 år. Fordi jeg var nemlig den første, der blev 18, og jeg kunne ikke tage stilling til, hvordan jeg skulle holde min fødselsdag. For jeg synes, jeg kendte jer alle sammen, og jeg ville så gerne have jer alle sammen. Og så blev jeg enig med mig selv om, at så ville jeg lave morgenbord. Og i virkeligheden, så tror jeg, det er mig, der har startet det. Og nu gør jo alle studenter det. Eller ikke studenter, men når de bliver 18. Og der inviterede jeg jer alle sammen hjem. Kan I huske det? Nej. Jeg kan ikke huske det med mig. Det kan jeg. Du har skabt historie. Ja. Og det var super hyggeligt, og så kom vi gående bagefter. Hvor var det, du boede hen? Jeg boede nede ved Højbanen i Tikøbgade. Nå, men så fik Så så vi studenter, og så gik jeg jo direkte tilbage til min gamle skole og sagde, nu er jeg blevet student, og jeg vil gerne være vikar, og så sagde jeg min gamle skoleleder der, som hed Dine Skafte Jespersen, som I måske husker fra Troldklub. Det er ham, der har skrevet Troldklub. Læge, Nørre. Jeg går ud for mig Og så selv. gik jeg derind og sagde, nu vil jeg gerne være vikar. Og så sagde han, jamen hvor er det dog fantastisk, fordi der er en af de gamle lærere, der lige skal på noget sprog, et eller andet i England. Så der er lige 14 dage her, og så kom jeg jo i frisk på fad. Og de syntes jo, det var fantastisk. De havde sådan en gammel sur kælling, og så kom der sådan en frisk ung kvinde. Og så synes de, det var alle tiders, og jeg synes, det var alle tiders. Så blev jeg der i 12 år.